Jeg synes, man skal vælge med Mira, fordi vi har den største erfaring i synskirurgi i hele Skandinavien. Hos Mira tilbyder vi, at man kan blive udredt for en synsfejl af højtuddannede optikere inden for meget kort tid. Når du er udredt for dine synsfejl, kan vi hurtigt tilbyde dig relevant behandling. Vi tilbyder en tryg og sikker synskorrigerende behandlingsform.